Johannes første brev. Kapitel 1. Det, som var fra begyndelsen, som vi har hørt, som vi har set med vores øjne, som vi har betragtet opmærksomt, og vores hænder har følt på, livets ord. Ja, livet blev gjort kendt, og vi har set det, og vi vidner for jer og fortæller jer om det. Det evige liv, som var hos faren, og som blev gjort kendt for os. Det, som vi har set og hørt, fortæller vi også jer om, for at også I må have fællesskab med os. Og dette, vort fællesskab, er med faren og med hans søn, Jesus Kristus. Og vi skriver dette for, at vor glæde kan være hel og fuld. Og dette er det budskab, som vi har hørt fra ham og forkynder for jer, at Gud er lys, og der er slet intet mørke forbundet med ham. Hvis vi siger, vi har fællesskab med ham, og vi dog fortsætter med at vandre i mørket, lyver vi og handler ikke efter sandheden. Men hvis vi vandrer i lyset, ligesom han selv er i lyset, har vi fællesskab med hinanden, og Jesu, hans søns blod, renser os fra al synd. Hvis vi siger, vi har ingen synd, vildleder vi os selv, og sandheden er ikke i os. Hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os fra al uretfærdighed. Hvis vi siger, vi har ikke syndet, gør vi ham til en løgner, og hans ord er ikke i os. Kapitel 2. Mine småbørn, jeg skriver dette til jer, for at I ikke skal begå en synd. Og dog, hvis nogen begår en synd, har vi en hjælper hos faren, Jesus Kristus, en retfærdig. Og han er sonoffer for vores synder, og ikke blot for vores, men også for hele verdens. Og på dette kender vi, at vi har lært ham at kende, om vi fortsat holder hans bud. Den, der siger, jeg har lært ham at kende, og dog ikke holder hans bud, er en løgner, og sandheden er ikke i denne. Men den, der overholder hans ord, i denne er kærligheden til Gud virkelig gjort fuldkommen. På dette kender vi, at vi er i samhørighed med ham. Den, der siger, at han forbliver i samhørighed med ham, er skyldig også selv fortsat at vandre, sådan som han vandrede. I elskede, jeg skriver ikke et nyt bud til jer, men et gammelt bud, som I har haft fra begyndelsen. Dette gamle bud er det ord, som I har hørt. På den anden side er det et nyt bud, jeg skriver til jer, hvilket er sandt i hans og i jeres tilfælde, for mørket er ved at forsvinde, og det sande lys skinner allerede. Den, der siger, at han er i lyset og dog hader sin bror, er stadig i mørket. Den, der elsker sin bror, forbliver i lyset, og der er ingen årsag til snublen og fald hos ham. Men den, der hader sin bror, er i mørket og vandrer i mørket, og han ved ikke, hvor han går hen, for mørket har forblindet hans øjne. Jeg skriver til jer, børn lille, fordi jeres synder er blevet tilgivet jer for hans navns skyld. Jeg skriver til jer fædre, fordi I har lært ham at kende, ham som er fra begyndelsen. Jeg skriver til jer unge mænd, fordi I har sejret over den onde. Jeg har skrevet til jer børn, fordi I har lært faren at kende. Jeg har skrevet til jer fædre, fordi I har lært ham at kende, ham som er fra begyndelsen. Jeg har skrevet til jer unge mænd, fordi I er stærke, og Guds ord forbliver i jer, og I har sejret over den onde. Elsk ikke verden eller det, der er i verden. Hvis nogen elsker verden, er farens kærlighed ikke i ham. For alt det, der er i verden, kødets begær og øjnenes begær, og praleriet med de midler, man har at leve af, er ikke af faren, men er af verden. Og verden forsvinder, og det gør dens begær også. Men den, der gør Guds vilje, forbliver for evigt. Børn, det er den sidste time. Og som I har hørt, at antikrist kommer, således er der allerede nu kommet mange antikrister. Deraf erkender vi, at det er den sidste time. De udgik fra os, men de var ikke af vores slags. For hvis de havde været af vores slags, ville de være forblevet hos os. Men de forlod os, for at det kunne blive gjort kendt, at ikke alle er af vores slags. Og I har en salvelse fra den hellige. Alle har I kundskab. Jeg har ikke skrevet til jer, fordi I ikke kender sandheden, men fordi I kender den,
og fordi ingen løgn er af sandheden. Hvem er løgneren, om det ikke er den, der fornægter og siger, at Jesus ikke er Messias? Denne er antikrist, den, der fornægter faren og sønnen. Enhver, der fornægter sønnen, har heller ikke faren. Den, der bekender sønnen, har også faren. Men hvad jer angår, så lad det, som I har hørt fra begyndelsen, forblive i jer. Hvis det, I har hørt fra begyndelsen, forbliver i jer, vil I også forblive i samhørighed med sønnen og i samhørighed med faren. Og dette er, hvad der er lovet os. Det han selv lovede os, det evige liv. Dette har jeg skrevet til jer om, dem som prøver at vildlede jer. Men hvad jer angår, så forbliver den salvelse, I modtog fra ham i jer. Og I trænger ikke til, at nogen skal undervise jer, men ligesom salvelsen fra ham underviser jer i alt og er sand og ikke er løgn, ja, således som den har undervist jer, skal I forblive i samhørighed med ham. Og nu, børn lille, forbliv i samhørighed med ham, så at vi, når han bliver gjort kendt, må have frimodighed og ikke blive gjort til skamme og fjernet fra ham ved hans nærværelse. Når I ved, at han er retfærdig, så erkender I, at enhver, som øver retfærdighed, er blevet født som følge af ham. Kapitel 3. Se, hvilken kærlighed faren har skænket os, at vi kan kaldes Guds børn, og det er vi. Det er derfor, verden ikke kender os, for den har ikke lært ham at kende. I elskede, nu er vi Guds børn, men det er endnu ikke blevet gjort kendt, hvad vi skal blive. Vi ved, at når han gør os kendt, skal vi blive som han, for vi skal se ham, som han er. Og enhver, der har dette håb til ham, renser sig selv, ligesom han er ren. Enhver, som øver synd, øver også lovløshed, og synd er således lovløshed. I ved også, at han blev gjort kendt for at tage vores synder bort, og der er ikke synd i ham. Enhver, som forbliver i samhørighed med ham, øver ikke synd. Enhver, som øver synd, har hverken set ham eller lært ham at kende. Børn lille, lad ingen vildlede jer. Den, der øver retfærdighed, er retfærdig, ligesom han er retfærdig. Den, der øver synd, er af djævelen, for djævelen har syndet fra begyndelsen. Derfor blev Guds søn gjort kendt, nemlig for at nedbryde djævelens gerninger. Enhver, der er født som følge af Gud, øver ikke synd, for hans sæd forbliver i ham. Og han kan ikke øve synd, for han er blevet født som følge af Gud. Guds børn og djævelens børn kendes på dette. Enhver, som ikke øver retfærdighed, er ikke af Gud. Og det er den, som ikke elsker sin bror heller ikke. For dette er det budskab, som I har hørt fra begyndelsen, at vi skal elske hinanden. Og ikke være som Kain, der var af den onde og slog sin bror ihjel. Og af hvilken grund slog han ham ihjel? Fordi hans egne gerninger var onde, men hans brors retfærdige. I skal ikke undre jer, brødre, over at verden hader jer. Vi ved, at vi er gået over fra døden til livet, for vi elsker brødrene. Den, der ikke elsker, forbliver i døden. Enhver, der hader sin bror, er en manddraber. Og I ved, at ingen manddraber har evigt liv blivende i sig. Ved dette har vi lært kærligheden at kende, at han satte sin sjæl til for os, og vi er skyldige at sætte vores sjæl til for brødrene. Men den, der har denne verdens midler at leve af, og ser sin bror lide nød, og dog lukker sin inderlige medfølelse dør for ham, hvorledes skal Guds kærlighed forblive i ham? Børn lille, lad os ikke elske med ord, heller ikke med tungen, men i gerning og sandhed. På dette skal vi kende, at vi er af sandheden. Og vi skal berolige vort hjerte over for ham med hensyn til, hvad vort hjerte end måtte fordømme os for. For Gud er større end vort hjerte og kender alle ting. I elskede, hvis vort hjerte ikke fordømmer os, har vi frimodighed i tale over for Gud. Og hvad vi end beder om, får vi fra ham, fordi vi holder hans bud og gør det, der er tiltalende i hans øjne. Ja, dette er hans bud, at vi skal tro på hans søns Jesu Kristi navn og elske hinanden, sådan som han har givet os bud om. Og den, som holder hans bud, forbliver i samhørighed med ham, og han i samhørighed med denne, og ved dette erkender vi, at han forbliver i samhørighed med os,
som følge af den ånd, han gav os. Kapitel 4. I elskede, tro ikke enhver inspireret udtalelse, men prøv de inspirerede udtalelser for at se, om de er af Gud. Hvor mange falske profeter er draget ud i verden. I kender den inspirerede udtalelse fra Gud på dette. Enhver inspireret udtalelse, der bekender Jesus Kristus som kommet i kødet, er af Gud. Men enhver inspireret udtalelse, som ikke bekender Jesus, er ikke af Gud. Og dette er Antikrists inspirerede udtalelse, som I har hørt skal komme, og allerede nu er den i verden. I er af Gud, børn lille, og I har sejret over dem, fordi han, som er i samhørighed med jer, er større end han, som er i samhørighed med verden. De er af verden. Derfor taler de om det, der er af verden, og verden hører på dem. Vi er af Gud. Den, der kender Gud, hører på os. Den, der ikke er af Gud, hører ikke på os. På dette kender vi sandhedens inspirerede udtalelse og vildfarelsens inspirerede udtalelse. I elskede, lad os fortsat elske hinanden, for kærligheden er af Gud. Og enhver, som elsker, er født som følger af Gud og kender Gud. Den, som ikke elsker, har ikke lært Gud at kende, for Gud er kærlighed. Ved dette blev Guds kærlighed gjort kendt i vort tilfælde, at Gud udsendte sin eneste fødte søn til verden, for at vi kunne vinde livet ved ham. Kærligheden består i dette, ikke i, at vi har elsket Gud, men i, at han elskede os og udsendte sin søn som sonoffer for vores synder. I elskede, når det er sådan, Gud elskede os, er vi også skyldige at elske hinanden. Ingen har nogensinde set Gud. Hvis vi fortsat elsker hinanden, forbliver Gud i os, og hans kærlighed gør os fuldkommen i os. Ved dette erkender vi, at vi forbliver i samhørighed med ham, og han i samhørighed med os, at han har givet os af sin ånd. Endvidere har vi selv set og vidner om, at faren har udsendt sin søn som verdens frelser. Den, der bekender, at Jesus Kristus er Guds søn, med ham forbliver Gud i samhørighed, og han i samhørighed med Gud. Og vi har selv fået kundskab om at tro på den kærlighed, som Gud har i vort tilfælde. Gud er kærlighed. Og den, der forbliver i kærligheden, forbliver i samhørighed med Gud, og Gud forbliver i samhørighed med ham. På denne måde er kærligheden blevet gjort fuldkommen hos os, for at vi kan have frimodighed på dommens dag, for ligesom han er, sådan er vi selv i denne verden. Der er ikke frygt i kærligheden, men den fuldkomne kærlighed driver frygten ud, for frygten virker hæmmende. Ja, den, der frygter, er ikke blevet gjort fuldkommen i kærligheden. Men vi elsker, fordi han elskede os først. Hvis nogen siger, jeg elsker Gud, og dog hader sin bror, er han en løgner. For den, der ikke elsker sin bror, som han har set, kan ikke elske Gud, som han ikke har set. Og dette bud har vi fra ham, at den, der elsker Gud, også skal elske sin bror. Kapitel 5. Enhver, som tror, at Jesus er Messias, er blevet født som følge af Gud. Og enhver, som elsker den, der har forårsaget fødslen, elsker også den, der er blevet født som følge af ham. På dette kender vi, at vi elsker Guds børn, når vi elsker Gud og adlyder hans bud. For dette er, hvad kærligheden til Gud vil sige. At vi holder hans bud, og hans bud er ikke byrdefulde. For alt, hvad der er født som følge af Gud, sejrer over verden, og dette er den sejr, som har sejret over verden, vor tro. Hvem er det, der sejrer over verden, uden den, som tror, at Jesus er Guds søn? Det var denne, der kom ved vand og blod, Jesus Kristus, ikke blot med vandet, men med vandet og med blodet. Og det er ånden, som vidner, for ånden er sandheden. Der er nemlig tre, som vidner. Ånden, og vandet og blodet, og de tre stemmer overens. Hvis vi tager imod det vidnesbyrd, mennesker aflægger, er det vidnesbyrd, Gud aflægger større, for dette er det vidnesbyrd, Gud aflægger, det, at han har vidnet om sin søn. Den, der tror på Guds søn,
har fået vidnesbyrdet i sit eget tilfælde. Den, der ikke tror på Gud, har gjort ham til en løgner, fordi han ikke har tro på det vidnesbyrd, Gud som vidne har aflagt om sin søn. Og dette er det vidnesbyrd, der er aflagt, at Gud har givet os evigt liv, og dette liv er i hans søn. Den, der har sønnen, har dette liv. Den, der ikke har Guds søn, har ikke dette liv. Jeg har skrevet dette til jer, for at I kan vide, at I har evigt liv, I som tror på Guds søns navn. Og dette er den tillid, vi har til ham, at uanset hvad vi beder om i overensstemmelse med hans vilje, så hører han os. Og når vi ved, at han hører os, hvad vi end beder om, så ved vi, at vi vil få det, vi har bedt om, eftersom vi har bedt ham om dem. Hvis nogen skulle se sin bror begå en synd, som ikke er til døden, skal han bede, og han skal give ham liv. Ja, dem, som ikke synder, til døden. Der er synd, som er til døden. Det er ikke om den synd, at jeg siger, han skal bede. Al uretfærdighed er synd, men der er synd, som ikke er til døden. Vi ved, at enhver, som er blevet født som følge af Gud, ikke øver synd. Men han, som er født som følge af Gud, våger over ham, og den onde får ikke tag i ham. Vi ved, at vi er af Gud, men hele verden ligger i den ondes magt. Og vi ved, at Guds søn er kommet, og han har givet os forstand, så vi kan kende den sande. Og vi er i samhørighed med den sande ved hjælp af hans søn, Jesus Kristus. Denne er den sande Gud og evigt liv. Børn lille, vogt jer for afguderne.